Hej alle sammen, og jeg velkommen tilbage til den video. Jeg fik et chok, da jeg logger ind, fordi den her, den kørte lige over hovedet på mig, og den tager simpelthen de her kasser, og overvej lige, hvor nice det ser ud. Overvej det lige en gang, venner. Den går simpelthen ned, og så fat i en de her kasser, og så kom der bare en kasse flyvende over mit hoved, og jeg fik der et kæmpe chok. Men i dag, der skal vi simpelthen endelig ind til platformen, og jeg glæder mig mega meget, så lad os se, hvad de har at sige. Sådan. Så det er den hest, vi transporterer. Godt. Før den ind i containeren på prammen og fortæl mig, når det er gjort. Så kan vi lade anker. Skynd dig, få hesten ombord. Okay. Jeg er lidt nervøs for, hvad der skal ske, men vi skal nok klare det. Siger hesten for at blive transporteret. Farvel, Brave Beam. Jeg er sikker på, at den nok skal klare det. Oh my god. Brave Beam. Nå, hvor den så, den vinkede til mig. Farvel, farvel. Nå. Ej, hvor den skær. Halløj, mand, vi har gjort det nu. Og jeg er klar til at bruge det her nødråb i dag, det bliver så sjovt. Hov, nu skal jeg ikke trykke på den. Nå. Okay, hesten er i containeren, nu skal vi bare laste resten af tingene. Farvel, lille ven. Du har gjort din del, tag afsted nu, stå ikke bare der og tøs. Afsted og afsted med dig. Jeg skal altså med. Om I så ved det eller ej. Jeg går selvfølgelig ind i køleskabet, hvor det genialt tænkt. Og så må vi jo håbe, at den her kran på et tidspunkt tager mig, ellers er det lidt nederen. Lad os håbe, den tager os nu. Det kunne i hvert fald være fedt. Hallo? Kran? Tag mig. Lad os se. Vi er klar til at blive løftet op nu. Eller hvad? Yes, der kom vi. Og der flyver vi. Ej, det må godt nok være lidt... Lidt nøje. Hov, jeg har glemt at slå lyd fra, eller jeg slog lyd fra tidligere, fordi jeg hørte musik, og så irriterede mig. Det er skjult, at jeg køleskabet i flere timer på den rejse, men det lader til at bramme, endelig har fået sin destination. Oh my god. Jeg tænker, at vi kommer til at skille lidt lyd på, for jeg tror, det bliver mega spændende med lyden. Jeg ved, at jeg kunne slå lyd til. Prøv at se, det her, det ser så sygt ud. Og jeg glæder mig meget til at finde ud af, hvor Justin er, og det hele, men ja. Finder vi ud af lige om lidt. Men lad os se her, hvor vi lander. Jeg ved godt, hvor vi lander. Vi kan faktisk se os dernede. Dernede. Halløj! Vi stiger ud af køleskabet. Kan vi egentlig styre sådan her? Okay, det kan vi ikke. Jeg løber i hvert fald ikke ud i vandet. Nå. Ja, det er smukt. Jeg vil ønske, at jeg var med lyd på. Det måske være lidt federe. Men altså, vi tager lyd på, så snart vi kommer ind. Sådan der. Og lad os så lige tage lidt lyd på. Sådan der. Meget bedre. Lad os se en gang. Det, den container, der transporterer din hest af Tom Bravebeam, er allerede blevet flyttet et eller andet sted hen på Darkcore-platformen. Du er nødt til at finde din hest Bravebeam, og du skal prøve at finde frem til Justin. Sørg for at ikke blive fanget eller set. Oh my god, vi får meget XP for det her. Hold da helt op, det er så spændende. Vi er klar til det her eventyr. Lad os se, hvor vi skal hen. Okay, vi kan skylde bag kassen. Okay, vi kan gøre sådan her, når han engang vender sig om. Og vi skal... Derover, så han skal faktisk lige tilbage igen, før vi kan gøre noget. Okay. Eller vi kan gøre lige løb. Det har jeg ikke til noget til at vente på. Okay. Oh nej, oh nej, oh nej, oh nej. Okay, sådan der. Vi løber. Nej! Du blev fanget, nu er du i hænderne på Darkcore. Hvor er de grimme. Det gider vi ikke. Ah! Så må vi jo prøve igen. Jeg tænker bare, vi løber. Ham der, han kan ikke fange os. Og så venter vi den her gang. Eller gør vi? Ej, vi kan godt lige løb. Her, vi kan godt lige løb. Det var tæt på at gå galt, det der venner. Jeg tror faktisk, det var bedre at vente. Ej, vent, det var det måske ikke. Og så gør vi det sådan her. Ej, wow, den der, det han siger. Lad være med at være så mærkelig. Ej, det går da meget godt, altså. Ja, ja. Ej, hold da op med at sige det der. Kan I også høre det? Det er i hvert fald ikke det normalt. Men lad os se en gang her, hvor der... nej, vi kommer ind til flere mennesker. Og jeg kan huske, at jeg havde mega meget problemer med at lave de her opgaver i starten, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg skulle kende, når man kom videre. Men det gør jeg heldigvis nu, venner, så frygt ej. Ana, hun er her for at redde jer. Okay, ham der, han skal i hvert fald lige vægt. Prøv at høre, hvad han siger. Du er ikke en gris, mand. Du skal ikke grønte. Okay, jeg ved ikke, om vi kan komme længere hen. Okay, det kan vi gøre det. Vender han så nu? Jeg er bange. Okay, vi gemmer os. Ej, hold da op med grønt. Prøv at høre. Ej, hvor er det irriterende at høre på. Sådan der. Nu kan vi gå frem med lyset, og så skal vi bare videre. Okay, så der er ikke nogen... der er en menneske her. Vi holder lige musen klar til at hoppe ned i skjul.
hvis der skulle ske noget. Sådan der, vi klarede det sådan rimelig godt, hvis jeg selv kan sige det. Sådan der. Ui, hvorfor grønter de det? Men så fandt jeg ud af, at man skulle herop. Og så kan man simpelthen løbe herud, og det vidste jeg overhovedet ikke, at jeg lavede den. Fordi der er nemlig sådan en barriere herude, hvis I kan se ham, der han står sådan pænt meget vejen. Så ja, det er ikke så godt. Men oh shit. Oh, det var ved at gå galt, det der venner. Hold nu, okay, vi kan løbe igen. Så, løb. Okay, vi er der næsten. Vi kan se den store platform. Okay, vi gemmer os her. Okay, jeg ved ikke lige, hvor langt den går. Jeg ved, jeg ikke tør gå længere. Okay, så nu er han bag os, så lad os løbe. Ej, det er så irriterende, han går og siger det der. Oink, oink, oink. Okay, vi kan ikke komme derned, så vi skal nok videre hen på en eller anden måde. Åh nej, nu når vi der, hvor jeg ikke ved, hvad vi skal. Hold nu op. Okay. Nu gælder det om at tænke sig om, uden at blive bustet. Oh, chok, mand! Chok! Hold nu op, jeg fik et chok. Oh my god, den åbnede sig bare. Jeg vidste ikke engang, den ville åbne sig. Hold nu op. Et chok, jeg fik. Brave Beam! Der er du. Du fandt både din hest og Justin. Justin er midt i en samtale, og ingen har set dig endnu. Måske kan du høre noget af hans samtale. Jeg forstår det ikke. Forstår det ikke, Justin. Hvad mener du? Er det ikke din hest? Det kan jeg ikke forstå. Det må være sket en forveksling. Det eneste, jeg er sikker på, er, at det ikke er min hest. Vi lagde mærke til, at den heller ikke har den skønne, mærkelige færdigheder, dem, som heksen Pi skulle have udstyret den med. Det er jo bare en almindelig krikke. Endda lidt sværere end en almindelig hest, tror jeg. Er den syg? Jessica, det er som den hest har en slags skjulte kræfter. Den er ikke syg, men der er noget lyskud ved den. Jeg kan fornemme dens kræfter, men ikke den slags, som vi forventede. Det er helt til grin, alle de penge, vi gav til heksen Pi, og så snyder hun os på den måde og sender os den der. Vent, jeg tror ikke, Pi har narret os. Hun har været en trofast tjener og leveret mørkehest adskillige gange før. Men man forræder ikke Dark Core, man gør, det gør man bare ikke. Det har været en eller anden form for sammenblanding, og vi skal finde ud af, hvad det er hurtigt, og det her er ikke godt. Den her ser på en eller anden måde bekendt ud. Jeg kan ikke placere den. Jeg kan ikke rigtig huske det. Jeg må have set den før, men hvornår? Efter du kom til os, så tingene fra den rigtige side. Det vil sige den mørke side. Har du måske glemt noget fra din fortid? Men det skal nok gå i orden, min sønnesøn. Min sønne. Jeg tror, det kan sidde sønneke. Det kan godt gå i orden. Det er sikkert intet vigtigt i de ændringer alligevel. Ahem, host, host. Vi har ikke en Dark Horse til Justin, og vi mangler også den rigtige kandidat til at fjerne fjerde og sidste mærkerytter. Der skal være fire os, og det skal ske, før det pokkerstruider har fået samlet deres fire fjollede sjæleryttere. Slap af, Jessica. Slap nu af. Da jeg spændede rundt i Silverglade, kunne jeg ikke finde nogen som helst bevis for, at jeg skulle det skulle være på sporet af enten Lisa eller Anne. Men de fik fat i Linda, gjorde de ikke? Jeg kunne ikke få hende til at forsvinde på helt den samme elegante måde, som jeg gjorde ved Lisa og Anne. Haha, mere eller mindre. Og hvis det ikke havde været for den nybegynder, så ville Linda stadig være væk i det eller andet sted. Hvad var nu hendes navn? Den hestepige, som kom til Morland. Anna, nu ved jeg det. Og hesten, det er hendes. Det er Brave Beam. Shh. Jeg kan fornemme forstyrrelse i den mørke kraft. De lugte som druide. Se, hvem er det, der lurer bag gardinerne? Jeg synes nok, at jeg fornemmer, at der var nogen her. Det er Anna. Fang hende. Hvad vil du? Vil du redde mig? Jeg vil ikke reddes. Ud herfra. Se så, kom ud herfra, Anna. Jeg har sluttet mig til min bedstefar gået over på den mørke side. Se så, kom væk herfra. Nu. Nu. Hallo. Jeg prøver bare at finde ud af, hvor den der opgave var. Skulle jeg bare sætte mig op på min hest, eller hvad? Jeg er meget tvivl, hvad jeg skulle gøre. Jeg tror måske bare, jeg skulle sætte mig op på min hest. I'm not sure. Lad os lige prøve en gang til. Jeg forstår... Okay, bla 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 bla. Det kan vi lade med Jessica, bla bla. Det er helt grin, bla bla. Anna. Jeg kan skænde den hest. Det er Anna. Ja, yeah, woohoo. Okay, der var mig alligevel meget læs egentlig. Anna, nu ved jeg det. Haha, fornemmelsen. Ja, det er drøde. Anna, hun er her. Yes, så videre. Godt, godt, godt. Okay, så prøver vi at hoppe op på hesten denne gang. Se, hvad der sker. Der var opgaven. Lad os se. Hellere komme ud og frem med lynets has. Det må være uden Justin denne gang. Hold nødblasset klar, når du kommer udenfor, skal du bruge det på et godt sted, så kaptajn Bruce kommer op med sin båd og samler det op.
oh my god, vi får meget XP til os selv. Hold nu op. Og jeg er så klar til at bruge den her på mig selv. Eller det her nød plus. Men hvor er det fedt, at vi får, får så meget XP alligevel. Altså, vi får 250 til os. Jeg tror det var testen, men det var til os. Så vi kommer til at rykke ekstremt meget. Okay, vi skal herover. Okay, det er lidt svært at styre herinde, synes jeg. Jeg kan slet ikke huske det her løb, men jeg skal nok lige lære at styre rundt herinde på en eller anden måde. Jeg er bare klar til, at vi skal bruge det her seje nødlys. Det bliver mega fedt. Okay, den siger vel også, når vi skal bruge det, håber jeg. Oh my god. Are you crazy? Oh my god. Den er sindssyg, at vi, den vil også ride på et rør. Brave Beam er for hurtigt til det. Okay, vi tager det stille og roligt. Og sådan der. Og så skal vi hoppe. Oh my god. Hvordan kunne jeg lige gøre det der? Tryk. Oh, ej, hvor er det sejt, man. Hold nu op. Captain Bruce må have set nødlys ud. Og når det forhåbentlig til tiden. Det kan man jo bare håbe. Okay, vi er der snart, forhåbentlig. Og han er der. Perfekt. Vi klarede det. Hvad skal der så nu? Åh, det er en film. Du slår væk. Efter bådturen går du til land i Morlands sydstrand. Captain Bruce tager videre til Cap Vestfiskerlandsby. Så skal vi sikkert snakke med Alex nu. Det er så spændende det her. Det er helt utroligt. Jeg vil bare redde Justin, min ven. Er du tilbage? Fortæl mig om dit eventyr. Jeps. Vi rykkede mega meget, og vi fik trænet lidt på test, så det er godt. Sikkert eventyr, du var på. Jeg er så imponeret over dit heldemod og Brave Beams mod. Så Mr. Sands og to af hans mærkerytter bor derude på bordplatformen, som fungerer som Dark Horse hovedkvarter. Du siger, at Justin gjorde det helt klart, at han ikke ville tage tilbage med jer. Men måske havde han ikke noget valg. Hvad har vi lært af dette? Vi får meget XP. Det er rigtigt. Vi har kræftet, at Dark Horse på en eller anden måde er ansvar for Lisa og Annes forsvinding. Vi ved, at de ønsker at hindre os i at samle fire sjælerytter, og vi ved også, at de prøver at få fire mørkerytter, og de har travlt, og at Justin nu er en af de fire. Vi skal virkelig lægge hovederne i blød her, for vores næste skridt skal være godt planlagt. Vi må diskutere det her med Frip og de andre druider. Jeg får fat i Linda, at du kan sige til Elisabeth Valil, og så starter vi mødet så hurtigt som muligt. Jamen okay, så lad os komme hen til Elisabeth. Det er virkelig spændende det her. Jeg elsker hovedopgaverne, så lad os komme hen til Elisabeth. Sådan der, så er vi her. Jeg forstår, Anna. Sikke en masse modgang, du har haft, og sikke nogle vigtige oplysninger. Det lykkedes for dig at skaffe. Druidemod skal være omgående ridt op til den spiralsnående sti, og følg den i retning mod ud for at komme hen til druidemodet gennem porten, ligesom sidste gang, du var der. Jamen okay, vi ses derhenne, Elisabeth. Jeg er så klar til det her. Vi rykker mega meget XP lige pludselig, og det er så fedt. Jeg glæder mig bare til, at vi kommer i level 18, og vi skal have alt muligt fedt. Og oh my god. Det bliver også så fedt. Men lad os så komme hen gennem tid og rum, hvor alt står stille, eller hvad der nu står. Jeg kan ikke lige helt præcis synes, hvad der står, men det er fedt, det er, vi nærmer os snart Pandaria. Vi skal redde Lisa på en eller anden måde, og jeg ved ikke, hvordan hun er forsvundet. Men vi skal redde hende på en eller anden måde, så det skal nok. Den lyder der. Okay, nå. Tid og sted bliver et. Alt står i bevægelse, men alting er i bevægelse. Okay, det var sådan, den var. Okay, alt står stille, mens der er bevægelse. Nå, det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske. Druiderne er her. Lige Linda og lige Anne. Nej, Alex er her. Og der er noget fancy musik. Lad os se, hvad der kommer til at ske i dag. Et hemmeligt og mystisk sted, kun for Adrins beskyttere. Vi er Adrins beskyttere, way! Nå, lad os se, hvad Frip har at sige til os. Så vi samlet igen. Druider og sjælerytter. Urolige tider kræver desperate forstaltninger. Vi er lige blevet informeret om de nye nyheder, som Anna havde med sig fra hendes halsbrækkende eventyr. Og der er en hel del ting, vi skal overveje. Jeg synes, det var ganske uforsvarligt at bringe så stærk en del af Drins lys til fugleskræmmelsesbakken. Det kunne være sket hvad som helst. Skyggeheksene kunne have fanget Ane og foræret hendes sjæl i skyggernes rige. Hvad ikke fjollet, det faktum, at Ane besidder en sådan en kraft af en virkelig velsignelse. Dit kvæl får mine ører til at gøre ondt. Hun har intet andet valg end at finde æblet. Vi vidste det, og det lykkedes hende. Det er nødvendigt, at de kræfter, som Anna besidder, kan styres.
Vi må prioritere hendes træning. Men lige nu er har vi vigtige ting at diskutere. Lad os kigge på fakta en gang til. Alex, vil du give os et referat? Selvfølgelig, Frip. Vi ved, at Justin er et Dark Horse hemmelige hovedkvarter, som er lavet på en slags morplatform sydvest for Jovik. Ana overhørte en diskussion mellem Sassant og to mørkerytter, og Justin. De sagde, at de var blevet snydt af Justin Test, som, det ved vi nu, skulle have været blevet en mørkerytterhest, i hvert fald for Justin. Så Justin er nu en mørkerytter? Ja, det mener vi. Måske ikke en helt flyvefærdig medlem endnu, men han er der ikke mod sin vilje. Han ønsker ikke at blive reddet af Ana, men vi ved ikke, om han følte sig presset til at sige det, bare for Ana ikke skulle blive fanget. Ana har hørt rygter om, at Mr. Sands har manipuleret Justins hukommelse, så vi er ikke sikre på, at det er Justins eget valg at være en mørkerytter. Godt. Så alt håb for Justin er ikke tabt. Måske ikke. Jeg fortsætter. Inden Ana blev tvunget til pludselig at stikke af, hørte hun dem sige, at det skulle være 4 mørkerytter, og de manglede en for at gøre, hvad der skulle gøres. Og uanset hvad der så gøres, så skal det gøres, inden sjælerytteren pisker dem til. Men hvad er det, Darko vil opnå med de 4 mørkerytter? Inden vi gør noget, som vi ikke ved, hvad er. Ana har allerede rent ud. Ja, Ana kom til den forfærdelige konjunktion, at Darko vil prøve at speed Gardnok op på en eller anden måde, hjulpet af deres mørkerytter. Det er ikke muligt. Desværre kan det være muligt. Vores sjælerytter er primært pligt at kæmpe mod Garnok. I kan være sikre på, at mørkerytterne, som jo er det helt modsatte af vores sjælerytter, må have forbindelse til Garnok. Det har altid været Dark Horse hemmelige plan at styrke Garnok og kontrollere magten til at regere verden. Det har vi vist i noget tid nu. Der er ikke noget, der tyder på, at det ikke stadig er sandt. Det er for risikabelt at gætte på, at det ikke længere er deres plan. Det kan helt sikkert forklare, hvorfor Mr. Sands er tilbage igen, da han er en ekspert på det område. Han har fundet på noget nyt, så vil han tilbage til Jovik igen, især efter det der skete sidste gang, fniser. Lysceremonien forsvundet bog. Mr. Sands har fundet lysceremonien forsvundet bog. Bogen, der beskriver, hvordan sjælerytter udfører lysceremonien for at stoppe Garnok. Jeg tror, du har ret, Linda. Tror du, at Mr. Sand har fundet bogen? Hvis det er tilfældet, så kan han og hans mørkerytter køre ceremonien og baglæns og gøre det gerne nok stærkere. Hvis det er tilfældet, så har han alt, hvad han skal bruge for at rive de skrøbelige mure ned. Det holder gerne nok bag vores virkelige horisont. Du godeste Madrins lys, vær med os. Alt er tabt, hvis det lykkes for Mr. Sand. Vi ved ikke, om det står så slemt til endnu. Det er rigtigt. Lad os håbe, at vi har misforstået det hele. Men venner, vi kan ikke gå ud fra, at vi har taget fejl, og vi handlet derefter. Vi må gøre noget. Vi må samle vores sjælerytter. Vi har stadig ikke noget gode spor til at finde Lisa og Anne. Oplysninger indsamler Ana bekræfter, at Darkor virkelig står bag deres forsvinding. Kan vi finde flere oplysninger? Vi må også se at komme i gang med at træne Ana, så hun kan blive en rigtig sjælerytter. Hvad ved, hvornår vi finder Lisa og Anne? Vi må have nogle alternative planer. Hvad mere kan vi gøre nu? Er der andet, vi kan gøre for at forstyrre Darkor endnu mere? Jeg tror, at vi måske skulle planlægge et nyt besøg hos Darkor. De er nok lidt langsomme, da de mangler en mørkerytter og mindst én hest. Forestil jer lige, at vi kunne få Justin ud, eller vi fandt den forsvundne lysceremonibog, som Mr. Sands nu har. Det siger sig selv, at det er en stor risiko at tage tilbage, men måske er det værd for at få nogle flere vigtige oplysninger. Lad os afslutte mødet nu, så vi kan lægge nogle flere planer. Vi har vundet lidt tid, indtil de kan finde en hest til Justin. Elizabeth, du er ansvaret for at sørge for, at Ana får så meget træning som muligt, før vi beslutter os for næste trin. Vi ses snart igen. God fred, druider og sjælerytter. Så det kan faktisk godt være, at vi får den der hjerteopgave nu, hvor vi skal gøre alt muligt fedt. Jeg synes selv, det er en mega fed hjerteopgave, men lad os se, hvad der sker. Lad os komme ned til Elizabeth. Lad os se en gang her. Bum. Det var meget diskuteret, og det var alt sammen vigtigt. Nu ved vi meget mere, end vi gjorde før. Tak at være dig. Vi ved, at vi ikke har meget tid, og det er konstant trussel mod mørke i form af Garnok. Men vores næste træk skal planlægges godt. Vi går videre til næste trin, når vi er klar til det. Nu skal vi planlægge at forbedre os, så vores næste trin giver det ønskede resultat.
Hvis situationen er så slem, som vi tror, så kan det forkerte træk betyde, at Darkcore får held med sin onde plan. Du er nødt til at forbedre dit omdømme hos Adrins solcirkel. Yay! Til mindst afholdt. Hvis du allerede har aktiveret trin for afholdt hos Adrins cirkel, kan du tage så kan det tage uger, før vi vinder os til at nå det niveau. Men tro mig, det er det værd. Forstået. Hvis du endnu ikke er blevet indviet i solcirklen, så tror jeg, at det er på høje tid, du begynder at få lektioner hos mig og fortsætte din træning hver dag, indtil du er klar. Når du er klar, skal vi vente på yderligere introduktion for rådet. Nu vil vi udnytte den mulighed for at give dig mere druidetræning. Jeg er ret sikker på, at du er over begynderstadiet. Nu har du bevist det for os, og jeg vil give dig nogle svære opgaver. Jeg vil indvide dig i druidens hemmeligheder. Er du sikker på, at du vil slutte dig til også at blive en sjæleredder for Adrins beskyttere? Er du fuldstændig absolut sikker på, at du vil følge stien for Adrins beskyttere? Ja, 100. Glimrende, alt hvad jeg nu vil fortælle dig er en hemmelighed, som du aldrig må fortælle nogen som helst. Som du ved, er det der alle vegne folk, der lytter, som ikke vil os godt. Hos Adrins beskytter er der forskellige læringer, du kan fokusere på. Vi kalder dem cirkler. Jeg er ansvarlig for solcirklen. Jeg vil lære dig alt, hvad jeg kan, men tro det eller ej, det gør tage noget tid. Når det er sagt, kan man til at lære noget nyttigt og spændende nyt. Ej... Du har opdaget en ny gruppe, hvor du kan forbedre dit omdømme. Åbn dit karakter, tryk C på dit tastatur og klik på omdømme. Rund ned og find, dit nuværende omdømme, hvor mange point du mangler at optjene. Ja, vi kan godt gå ind og kigge. Du optjener som sagen ved omdømme, Ja, lad os solcirken, der må være en af de nederste. Yes. Vi kan først arbejde videre på min mor. Vi har ikke fået hjerteopgaven nu, vil jeg næsten tro. Det vil jeg være meget mærkeligt. Hvis vi havde det, next, det har vi ikke. Jeg tænker ikke, der skal se så meget mere i det her afsnit. Jeg håber virkelig noget, jeg glæder mig mega meget til fortsat. Det er mega spændende. Og vi får den hjerteopgave, jeg mega godt vil have, hvor man skal lave alt muligt fedt. Og det er mega fedt, og efter det, så skal man bare gøre alt muligt fedt. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, for at du gør med. Husk like, subscribe, og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!